3 deltagere. Nu må man kun have 2 i hvert løb. Verdensrekorden i 200 meter butterfly indehaves af Michael Groß med tiden 1 minut 56,24 sekunder. Den blev sat den 28. juni i Hannover for 2 år siden. Michael Groß er også favorit denne gang, selvom han ikke er olympisk mester. Han starter på bane 4 mellem Anthony Moss og David Wilson. Benny Nielsen starter på bane nummer 6 mellem Moss og Mel Stewart. Måske kan det være en fordel for Benny Nielsen, at han for en gang skyld slipper for at ligge ved siden af Michael Groß, som han har gjort så mange gange tidligere. Der kan vejes både for og imod. Man kan sige, at Michael Groß er manden, han skal følge, men det er som om, at Benny Nielsen måske efterhånden er ved at have lidt af et Michael Groß-kompleks. Ja, Michael Groß lægger jo gevaldigt hurtigt ud, og det er netop Bennys problem. Benny er ikke så hurtig en 100 meter svømmer, så han har problemer på de første 50 og 100 meter. Her kan han få lov til på bane 6 til at svømme, disponere sit løb mere efter hans egne forudsætninger, og det kan måske give ham en bedre sluttid. Og vi vil se et utroligt spændende løb på de sidste 50 meter. Det er der løbet vil blive afgjort. Ved verdensmesterskaberne for 2 år siden i Madrid, der vandt Michael Groß. Anthony Moss, som Benny Nielsen svømmer ved siden af, fik sølv, og Benny, som vi ser her i den rød-hvide træningsdragt, fik bronze. Her har vi så Michael Groß i billedet, 2 meter og 1 centimeter høj, og det vil sige, at han er 10-11 centimeter højere end Benny Nielsen, der også fylder godt i landskabet med sine 1,90 meter. Ladies and gentlemen, the 8 finalists in the men's 200 meter butterfly. Elaine, 87년 범태평양대회 1위. In lane 1, the silver medalist. På bane nummer 6, Canadas Tom Ponting. Han blev nummer 6 i de olympiske lege i 1984 på netop denne distance. Læg mærke til, at han har høretelefoner Walkman på, formentlig, som vi snakkede om en anden dag, med lidt psykologisk setup, psykologisk rådgivning umiddelbart inden løbet. Vi har John Kelly fra Canada, endnu en kanadier på bane nummer 2. Han er på nummer 9 på verdensranglisten og blev nummer 4 i Pan Pacific-mesterskaberne. På nummer 3 har vi så manden, som vi er lidt usikre på, nemlig David Wilson, blot nummer 5 på verdensranglisten, nummer 3 i Pan Pacific-mesterskaberne lige foran John Kelly, men altså indledningsvis har han gået bedre end Benny Nielsen. Her er storfavoritten, ja, Michael Groß, verdensrekordholder, verdensmester på distancen, men ikke olympisk mester. Han fik ikke guldet i Los Angeles, det blev snuppet af USA. På bane nummer 5 har vi Stanford-studenten Anthony Moss, nummer 2 ved verdensmesterskaberne i 1986, lige foran Benny Nielsen. Kvalificerede sig med næsthurtigste tid 1:58,71. I billedet Benny Nielsen. Benny Nielsen, 22 år gammel, kvalificerede sig på 4 hurtigste tid af alle. Efter 2 gange EM sølv og 1 gange VM bronze, skal vi så have en guldmedalje. På bane nummer 7 er det Mel Stewart, amerikaneren, tredobbelt amerikansk mester, manden der vandt over Benny Nielsen ved de åbne amerikanske mesterskaber i foråret. Kvalificerede sig med 1:59,78. Benny Nielsens tid var 1:59,26 i kvalifikationen. Og her har vi en olympisk guldvinder for disse lege, nemlig Anthony Nesty, der vandt det olympiske guld i 100 meter butterfly, altså den halve distance her i Seoul. Anthony Nesty kom kun med tiden 2 minutter og 0,17 sekunder, men vi ved jo, at svømmeren fra Surinam kan præstere det uventede, akkurat som han gjorde på 100 meter. Og det var verdensrekordholderen Groß, der stod og kiggede over bassinet. Verdensrekordholder, endnu ikke olympisk guld har han haft tidligere på denne distance.
her ved siden af Anthony Moss fra New Zealand. Og lad os så se. Gros plejer at ligge, og der er 20 starter. Det er netop Gros, der er 20 starter. Om det så er et psykologisk fif, eller om det er nerver. Nej, jeg tror, det simpelthen er, at Gros gerne vil have en meget, meget hurtig start. Så han ryger i vandet, og lige efter får vi altså også Benny i vandet. Det er ikke så rart at ryge i vandet. Det er ligesom bryder hele opladningen. Så lad os dog håbe, at Benny stadigvæk er i stand til at mande sig op til det helt store. Benny er en rigtig fighter, så det klarer han sandsynligvis nok. Jeg ville i hvert fald mærke til, at Benny var i stand til at sende millioner af fjernseere et smil, hvorimod de fleste af de andre deltagere så meget anspændte og låst ud. Men det er jo ikke det, der gælder. Nu skal vi ud og svømme. Michael Gros på bane 4. Manden i midten. Manden, de alle gerne vil slå. Michael Gros, der kvalificerede sig med 1:58.09. Benny Nielsen på bane nummer 6, det vil sige tredje nærmest billede. Starten gået, som sædvanlig Michael Gros bedst fra start, men på bane 7 er det Mel Stewart, amerikaneren. Benny Nielsen ligger i øjeblikket på 4. pladsen. Ja, og det er ikke overraskende, og det er heller ikke for uroligende. Bare vi får Benny ud omkring 27 sekunder ved 50 meter, så han kan vende på 57 ved 100 meter, eventuelt lidt under 57, hvilket det ligger fint for ham til en god sluttid. Benny Nielsen vinder på en 7. plads i tiden 27:12. 27:12. Fint tilfredsstillende. Der er intet, der er afgjort endnu. At Gros ligger så langt foran de andre, er heller ikke overraskende. Han lægger altid meget hurtigt ud. Spørgsmålet er, hvor hurtigt han kan gå på de sidste 50 meter. Det er Michael Gros foran Anthony Moss. Benny Nielsen er ved at komme med op, men ligger i øjeblikket kun på en 6. plads. Gros fører foran Anthony Moss, men også Anthony Nesty er med. Vældig hurtigt vende, siger Gros. Kun 300 sekund langsommere end hans verdensrekord. Benny Nielsen ude på 57:05. Okay, stadig. Benny Nielsen ligger på 5. pladsen, men det er Gros, der ligger til guldmedaljen. Gros fører klart. På 2. pladsen er det Mel Stewart. Benny Nielsen ligger på en 4. plads i øjeblikket. Det er Gros. Det er Stewart på 2. pladsen. Anthony Nesty på bane 8 ligger på 3. pladsen. Benny Nielsen på vej op. Benny Nielsen ligger på 4. pladsen. Benny Nielsen vinder på 4. plads i tiden 1:27:65. Benny Nielsen på 4. pladsen på bane nummer 6. Tredje nærmest billede. Det er Gros. Benny Nielsen kommer og ligger i øjeblikket på 4. pladsen. På vej op på 3. pladsen, men det er stadigvæk Gros, der ligger til guldet. Michael Gros ligger til guld. På 2. pladsen ligger i øjeblikket Mel Stewart fra USA. Benny Nielsen er op på 3. pladsen. Benny Nielsen kommer op på 2. pladsen. Benny Nielsen ligger side om side med Anthony Moss, men det bliver Gros, der får guldet. Kom nu, Benny. Benny ligger på en del 3. plads, og Benny Nielsen får sølv. Benny Nielsen får olympisk sølv efter Michael Gros. Guldet til Gros, sølv til Benny Nielsen og bronze til Anthony Moss. Danmarks første medalje ved disse lege er en kendsgerning. Sølv til Benny Nielsen. Ja, og det er det helt rigtig glædeligt ved det. Vi kan i parentes bemærke, at Michael Gros sætter ny olympisk rekord med 1:56.94 og slår Jon Sieben, Australiens vindertid fra OL 1984. Der har vi Benny Nielsen, og her er Michael Gros i nærbillede. Det kæmpe store vingefang. Lange, seje tag. Vældig nydelig butterfly-svømning. Han er trods alt også den bedste butterfly-svømmer, vi har set i nyere tid. Altså guld til denne her Michael Gros i olympisk rekordtid. 1 minut og 56,94. Sølvmedalje til Benny Nielsen med tiden 1 minut og 58,24. Bronze til Anthony Moss fra New Zealand 1:58.28. På 4. pladsen Tom Ponting, Canada. Nummer 5 Melvin Stewart, USA. Nummer 6 David Wilson, Australien. Nummer 7 John Kelly, Canada. Og på 8. og sidste pladsen guldvinderen fra 100 meter Anthony Nesty fra Surinam. Ja, der fik Danmark sølvmedaljen, akkurat som jeg sagde indledningsvis. Efter 80 års pause, så har Danmark igen fået olympisk sølv. Ludvig Dam vandt sølv i 1908 i London i rygsvømning, og nu efter 80 år har vi fået en sølvmedalje hos herrerne. Jeg skal selvfølgelig fortælle, at der har været masser af olympiske guldmedaljer, sølvmedaljer og bronzemedaljer til dansk svømning i olympisk sammenhæng i de mellemliggende år, men det var alle hos kvinderne. Ja, vi kan håbe, at herrerne vil gøre indhug i det og prøve på at indhente damerne.
Jeg tror godt, mens vi ser feltet til denne B-finale, kan tillade os at tale lidt hen over det og snakke lidt med Jan Larsen, der har siddet og fulgt løbet her ved siden af. Jan Larsen, som, ja, Jan, skal vi lige komme lidt ned på jorden og så sige, du burde jo have været med i det der B-finale-hit. Hvorfor går du dårligere, når det virkelig gælder? Du er så god på national og nordisk plan, men når du kommer uden den, så er det ligesom om, det nogle gange klipper lidt for dig. Ja, det er rigtigt. I hvert fald de 3 foregående år har jeg ikke svømmet så godt til de store internationale mesterskaber. I år har jeg følt det meget bedre. Jeg har satset meget hårdt på det i år, og har i og for sig også været rimelig godt tilfreds her. Min bedste tid ville have placeret mig i B-finalen, men det er en eftermiddagstid. Og den tid, jeg kørte her til morgen, var sådan set min bedste morgentid. Men det er rigtigt. Jeg ville frygtelig gerne have været med der. Morgen eftermiddag, nu er det aften, klokken er 20:37 her i Seoul. 20:37, og vi har fået en olympisk sølvmedalje. Du sad sådan måske, jeg ved ikke om du var afslappet, men lidt mere afslappet end Erik Nielsen, og jeg i hvert fald har fulgt løbet. Hvordan disponerede Benny sit løb efter din mening? Benny disponerede hans løb 100% perfekt, som Benny skal svømme det løb. Benny er, som jeg også hørte Erik var inde på før, er ikke den, der går hurtigt ud. Det skal han ikke, fordi han er ikke sprintertypen. Benny er sej, og Benny kan køre den pacing, der skal til for at køre et rigtig veldisponeret løb. Bennys løb er 10 gange så flot svømmet som Michael Großes. Michael Groß svømmer fantastisk hurtigt ud og dør meget hjem af et løb, som enhver ikke vil misunde ham at svømme. Det tror jeg ikke. Bennys, det er meget bedre. Det vil sige, at selvom du godt nok sad og så lidt betænkeligt ud, så var du ikke for alvor nervøs, da Benny var nede omkring 5. og 6. pladsen? Nej, nu ved jeg ikke, om du lagde mærke til det, men jeg gav dig tommelfingeren efter 100 meter, fordi jeg kunne se, at det var lige nøjagtigt, hvad Benny han skulle for at placere sig godt. Det var lige nøjagtigt den tid, han skulle ramme. Ja, vi kan vel også sige, Jan, at samtidig med, at vi er meget, meget glade for, vi skal lige have den 7-start, skal vi lade den B-finale hvile i fred i øjeblikket, og så koncentrere os om Benny. Men samtidig med, at vi sidder og glæder os over den olympiske sølvmedalje, og den skal der i hvert fald ikke pilles ved, så kan vi da godt sidde i de små ærger over, at der findes en herre, der hedder Michael Groß i international svømning, netop samtidig med, at vi har en mand som Benny Nielsen. Kommer Benny aldrig af med det Groß-kompleks? Det bliver nok svært. Altså, jeg tror, vi er mange mennesker i verden, der ærger sig over det, når man er i bassinet. Det bliver nok svært at komme af med det, fordi Groß, hans karriere stikker jo mange år tilbage, og han er jo virkelig nok en af de svømmere i verden, der har vundet mest nogensinde. Derfor vil det være svært at komme af med det syndrom. Altså, Benny ville godt kunne slå ham, hvis han var stærkere end Groß, men altså, det viser også her, at Groß stadigvæk er hurtigst på 200 butterfly. Det var jo alligevel omkring et sekund, han var hurtigere end Benny. Det har været fremme, og der har været gidsninger fremme om, at Benny ville stoppe efter disse olympiske lege. Da jeg havde ham op forleden dag her i kommentatorboksen, der antydede han rent faktisk, at han efter en tiltrængt pause oven på de olympiske lege, regner med at fortsætte. Måske på lidt lavere plus lige i starten, men det at Benny Nielsen er 22 år, og Michael Groß er 24, betyder det, at vi på et eller andet tidspunkt kommer til at få den situation, at Michael Groß rent faktisk aldersmæssigt vil være så gammel, at han kommer over bakken over the hill, som amerikanerne vil sige, og det så bliver Bennys tur, hvis han fortsætter. Altså, hvis Benny fortsætter, er jeg helt sikker på, at Benny bliver den dominerende på 200 butterfly. Groß er ved at have svømmet mange år, og man har ligesom set, at gejsen har æbbet lidt ud af ham siden 85. Altså 85 er sådan set det sidste, jeg kan huske til Michael Groß, hvor han var super suveræn. Altså, vi har jo set Groß lave dårlige løb hernede. Så, ja, vi har set Groß lave dårlige løb hernede, og det gør han så ikke i 200 meter butterfly. Vil du anse netop 200 meter butterfly for at være den af de mange discipliner, Groß svømmer, som han er absolut bedst i? Ja, det vil jeg helt klart, og det er også den, Michael Groß holder mest af at svømme. Det er meget overbevist om. Det er helt klart det, der har størst prestige for Michael Groß at svømme, og det var reelt også det løb, han blev verdensberømt på, dengang han kom i gang. Men så kan jeg jo spørge, vi har stadigvæk Erik Nielsen siddende, og så kan jeg jo spørge Erik, der jo så løbet med Michael Groß, 200 meter løbet ved de olympiske lege i Los Angeles i 1984. Der sad jeg ude i en boksehal og kiggede på boksning ved den lejlighed.
dengang blev Groß jo rent faktisk slået af Jon Sieben på 200 meter, så han kan altså røres. Hvad skete der med Groß ved den lejlighed? For 4 år siden kunne han ikke hente guldet, nu henter han det. For 4 år siden var Jon Sieben meget tæt på Groß, da de ventede ved da de nåede 175 meter. Og det er det punkt, hvor Michael Groß er svag på. Han lægger, som Jan siger, meget hurtigt ud. Han lægger uhyggeligt hurtigt ud. Men på de sidste 50 meter er han til at tale med. Benny var jo ved at nå ham ved sidste år til Europamesterskaber i Strasbourg. Kun 700 del fra. Og Jon Sieben ikke alene nåede ham, men slog ham i 84. Han overspurgte ham simpelthen på de sidste 50 meter. Og der har Michael Groß ingen jordig chance for at sætte farten op. Han har vældig lange tage. Og holder et jævnt tempo. Vi har ikke fulgt med i den 200 meter butterfly B-finale, der har været i øjeblikket. Der hvor vi havde håbet på, at der også skulle have været dansk deltagelse. Men skal vi lige kigge på resultatet en gang. Altså nummer 9 olympisk sammenhæng, Dean USA. Nummer 10 Jones fra England. Nummer 11 Yarochuk fra Sovjetunionen. En af den russer, som vi bestemt havde regnet med at se i A-feltet. Men det blev der ikke noget af. Vadim Yarochuk, der jo er blev rygtet og berømt for at starte hurtigt, kom slet ikke med i A-finalen og måtte altså nøjes med en 3. plads i B-finalen. Det var nok der var skuffende for ham, for han blev nummer 4 ved EM sidste år. Ved EM sidste år, hvor han lagde så hurtigt ud, så han var foran ikke alene Benny Nielsen, men også foran Michael Groß ved både 100 og 150 meter. Ja, det skulle tage næsten en uge før Danmark fik en medalje ved disse olympiske lege. Og vi på TV-sporten i Danmarks Radio glæder os over, at det netop blev Benny Nielsen. Benny Nielsen, der jo sidste år fik Danmarks Radios pris som for den største idrætspræstation i 1987 i kraft af den sølvmedalje, han hentede ved Europamesterskaberne på 200 meter butterfly, og den bronzemedalje, som han hentede i 100 meter butterfly ved Europamesterskaberne i Strasbourg. Den 100 meter distance, som Benny Nielsen ikke er særlig skrab til. Det er selvfølgelig flot sagt i betragtning, at man kan hente en EM-bronze og være med i B-finalen her ved de olympiske lege. Men skal vi så sige, at Benny Nielsen ikke er hans yndlingsdistance. Er det ikke dejligt at se her på skærmen? Groß guld, Nielsen Danmark sølv og Anthony Moss New Zealand bronze. Og den sølvmedalje, ja, den skal nok viske nogle af de skuffende danske resultater, der også har været ved disse lege, lidt væk. Når alt andet er glemt, ja, så vil man huske sølvmedaljen, og så at der bestemt også har været gode danske præstationer. Her blandt disse tilskuere så jeg nogle af de andre danske svømmere, der har været stor opmuntring for Benny Nielsen, som vi har her i midten af billedet. En glad, gættet og lykkelig Benny Nielsen. Sidst Danmark fik medalje i olympisk svømning, det var i 1980, da Susanne Nielsen hentede en bronzemedalje ved legene i Moskva. Vi har også fået guld et par gange i olympisk sammenhæng. Det sørgede Grete Andersen og Karen Margrethe Harup for i 1948 i London. For 40 år siden, og altså for 80 år siden, den sidste medalje hos mændene, sølv til Lykke Dam, som vi har sagt nogle gange. Vi har gravet lidt i vores historiske bøger, fandt vi som det frem. Ja, det er ikke blot Benny Nielsen, der kan glæde sig. Også hans svenske træner i Aalborg, Stark Stormark, har en meget, meget stor fortjeneste i medaljen. Og som end også hans amerikanske træner i Mission Bay i Florida, Mark Schubert. The gold medalist and Olympic champion
with a new Olympic record of 1 minute 56.94, representing the Federal Republic of Germany, Michael Gross. Og det var så Gross første individuelle guldmedalje. Ellers har han ikke fået noget i de individuelle løb ved disse lege. Nej, det har ikke været det store mesterskab for Gross, men her viser han sin klasse. Det er hans allerbedste distance. The silver medalist with a time of 1 minute 58.24, representing Denmark, Benny Nielsen. Og 22-årige Benny Nielsen får sølvet, og det var formanden for det internationale svømmeforbund, der overraskede medaljen. Ja, de lugte til blomsterne, og de var ægte, tror jeg. Sølvmedaljen er i hvert fald ikke. Og så bronze til Anthony Moss. Verdens to næstbedste butterfly-svømmere, Moss og Benny Nielsen, har altså rokeret siden verdensmesterskaberne for 2 år siden i Madrid, hvor Moss blev 2, Benny nummer 3. Nu er Benny kommet et skridt op af ranglisten, nærmere denne her Michael Gross. Der skal under ingen omstændigheder pille til Michael Gross guldmedalje. Michael Gross var i særklasse. Han var 1,25 sekund hurtigere end Benny Nielsen. Og Benny Nielsen, ja, olympisk sølv. Og alligevel svømmede han faktisk ikke op til sin bedste tid. Han var 0,5 sekund på den danske rekord, som han satte sidste år ved Europamesterskaberne i Strasbourg, da han fik sølvmedalje ved Europamesterskaberne. Der svømmede han jo 1 minutter 57,74. I dag 1 minutter 58,24. Men der er simpelthen ingen grund til at ærge sig så meget, selvom Benny Nielsen havde svømmet op til sin danske rekord. Ja, så havde der stadig været et lille sekund, knapper op, frem til Michael Gross. Afstanden mellem Benny Nielsen og Anthony Moss til gengæld snæver, blot 400 dele af et sekund forskel. Men dansk sølv, og det er vi tilfredse med.